Kunne du tænke dig mit merchandise? T-shirts, hoodies og plakater? Køb det før din nabo inde på kofetes.dk. Hej alle sammen, og velkommen til. Okay. Hej og velkommen til. Hvem har vi den? Er der nogen, der vil med her, når Medbay-scannen? Har vi ikke for lidt tørst? Losker, han er væk. Losker? Hej, hallo? Losker, hey, Losker, er du her? Losker, ja, Losker, er du her? Hej. Hej, hej, ja, hej, hej. Hvad så? Nico, kunne du høre det? Nej. Kan I høre mig? Har du prøvet at reload? Men jeg kan ikke engang se ham. Kan du høre mig, Kova? Ja, ja, jeg kan godt høre dig. Oh. Men han kan heller ikke se dig, så jeg tror, det er det, der er problemet. Så kan jeg jo lade rende rundt. Så håber jeg ikke, at der er en af jer, eller jeg håber ikke, at Nico er imposter og dræber dig, fordi det kan han ikke. Hvad så, Nico? Hallo, Nico? Han kan ikke høre dig. Ikke sige ja med ham. Det selvfølgelig er ikke. Account, account. Mit account. Hej. Er det dig, der stod på cam? Hvem så han gør os? Jeg okay. Har kun siddet der i to. Ja, det siger de alle sammen. Var det dig, der stod på cam? Nej, nej. Kender godt typen, mand. Det er mega træls. Det gør jeg også. Wow. Du er mega træls. Hej. Hej. Ja, det fikset. Har du fikset det? Jo. Var der nogen, der så hende fikse det? Nej. Altså, det blev jo lidt... Det blev fikset. Er du sikker på det? Er du sikker på, at det ikke bare gik i orden af sig selv? Jeg er ret sikker på, at det ikke bare gik i orden af sig selv. Hvad er det, der er sovs? Du er sovs. Mille, hun siger, hun fikset lyset, men vi så hende ikke gøre det. Det wow, creepy. Katrine, er du lige dræbt? Nej, ligger det i specimen? Nej. Så døde den detektiv i dig. Nå, yeah. Fuck. Nå, hvor er det? Hvor er det? Kom. Hvor var det? Weapons. Veponis. Der så jeg faktisk Mulle løbe ud fra tidligere. Hvem kom ud af specimen cool. For ikke så lang tid siden? Det var mig. Okay, Katrine er 100% flere på kælden. Dejligt. Jeg ved ikke mere. Jeg så Pickle og Chick gå ned i specimen. Jeg er altså ikke 100% clear for det. Jeg kunne godt have løbet ind og bare dræbt. Nej, fordi jeg så på Vejle team dag. Og nu så gik jeg ned på admin, så dig kom ud eller noget. Så det kan ikke være dig. Okay, ved du hvad, BMZ, nu synes jeg lige, du er lidt for smart i en fart. Yes. Så derfor har jeg stemt. På skib. ja, på skib. Det er jo måske. Jeg stemmer skib. Wow. Jeg kan godt lide, det er mig, der sås og Mille for groft, men det er dig, der får stemmen. Ja, det er bare Mille. Typisk Mille. Jeg kan ikke... Kan du godt lide syltet agurker? Det kan jeg faktisk ikke. Nå. Vidste du godt, at Pickle ikke kan lide syltet agurker? Jeg spurgte ham, det kunne han ikke. Det synes jeg er lidt sus. Det er meget sus. Han driver dig om lidt. Bimse, vil du høre en hemmelighed? Okay, det er ikke rigtig en hemmelighed. Men Pickle, ikke? Han kan ikke lide syltede agurker. Det synes jeg er lidt sus. Er du lige poppet op af en vent? Ja. Mulle, jeg synes, du er lidt sus. Jeg så ikke på vejen. Losker så mig på vejen. Vi havde bare wires hen. Ja, det siger de jo. Jeg går hen til den venstre. Nå, jamen hej. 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 Hvorfor står Nico bare på den anden side af vinduet? Det er lidt sus, det der. Dans for mig, dans! Det er faktisk utroligt. Hvad sker der herude? Er der fest? Jeg kom for sent til festen. Hvilken fest? Vinduefest. Det lyder virkelig som en lousy fest. Nej, ja, det var ikke herinde, jeg havde taget. Wow, sus. Nej, men jeg kigger på mit kort, og så ligner det, at det var inde i det der rum. Det siger de alle sammen. Du kan da se på dit kort, hvor tasken er. Nej, men det ligner da hinanden, de der to steder. Hvad snakker du om? Eller? Den klarede... Nå.
Jeg har kun lavet den her over. Ja, okay. Hej. Ja, okay. Hej. Jeg er færdig med mine tasks. Nå. Det lyder spændende. Hvem tror vi det er? Ingen idé. Jeg tror stadig, det er Mulle, men jeg synes også, det er lidt sås, at Pickle ikke kan lide syltede agurker. Ja. Det er en god grund til, at han skal ud. Skal vi gå ned og trykke på knappen? Okay. BMC, vi synes, det er lidt underligt, at den syltede agurke ikke kan lide sig selv. Nej. Jeg ser. Man kan bare høre folk. Okay, okay, der er ingen lyd. Okay, det er ja, jeg til med 3, 2, 1, ja. Så du er så meget den ene imposter, der er en kælde sig. Ja, det tror jeg også. Jeg tror jeg... Ræg mig. Hvis jeg kunne, ville jeg, men altså, det kan jeg ikke rigtig. Nej, det kan jeg ikke. Katrine, vi kan ikke bare stå herinde sammen. Vi er jo dumme tars. Vi er dumme tars. Jeg var den allerførste, der var færdig. Vi var oppe på office. Det var Katrine, det tror jeg. Nej, det var godt nok ikke mig. Jeg tror, det var Mulle. Er du sikker? Nej, jeg tror, det, nej, det tror jeg ikke, det var. Jeg tror faktisk, det er Kova. Nej, jeg tror, det er... Jeg stod nede i bunden. Og hvor han blev dræbt på toppen af bordet. Hvordan kan du reporte det, hvis du... Oh, what? Hvordan kan du så reporte det? Hvor vi så på camps at Kova. Vi så på camps at... Okay, vi stod inde i office ved bordet. Nico... Ja. Nico og Vince og Mathias... Jeg tror stadig, det var Mulle. Jeg tror også, det var mig, der sidder på camps med Laskar. Ja, det er lidt sus. Vi så også Kova gå op på toppen af bordet. Ja. Vi så der sådan Kai søs. Det er lidt underligt, det der. Jeg havde bare lige lyst til at stemme på en. Jeg kender det. Crewmate! Sheriff. Imposter? Sheriff. Og jeg er blevet sheriff. Jeg er også sheriff. Jeg er sheriff. What? Så er vi tre? Jeg er jester. Hallo? Hvem er det, der stikker af? Det er ikke mig. Okay. Hej. Bumse. Hej, Bumse. Hvad laver du, mand? Du kan da bare holde den inde. Jamen, det går langt. Ja, men du slipper da for at skulle klikke 8 millioner gange og lyde mega underligt. Jeg godt kan lide at klippe. Nej, det er ikke okay. Du skal ikke være mærkelig, bare fordi du godt kan... Hvor er den tredje task hernede? Jeg har tre task. Fuck, mand, jeg lavede den forkert. Nej, jeg kan ikke nå den. Piss. Hvorfor kan man ikke åbne den der i midten? Snakker han om det? Nogle gange så er det virkelig problemer. Jeg kan ikke åbne den her. Jeg kan aldrig nå min task. Hvorfor kan jeg ikke åbne den her? Det kan jeg herovre. Men er der ikke noget, der kan stå på den her gang? Nej. Så kan jeg ikke åbne den. Jeg er klar. Nå, men nej. Så dobbelt kill, altså. Det virker underligt, for jeg skulle stå her for at åbne min task. Okay, jeg tror, vi er fire clear, på grund af, at vi ikke kan åbne task. Måske. Jeg lavede Simon Sensor. Okay, sådan der. Jeg klarer det. Altså, jeg vil bare også lige sige, at jeg har Medbay scannet helt alene, så det kan I ikke bruge til en skid. Hej, mjov. Nå. Er der nogen, der vil med hen og dræbe nogen? Ja. Sej. Den er jeg klar på. Jeg er også sheriff. Jeg glemte at tage modden fra, så jeg kan se, hvem der er på os. Det var først en middag før. Hvad? Det giver ikke nogen mening, Henrik. Hvor? Men hvorfor grinede Pickle lige? Jeg tror, det var Pickle. Jeg sagde ikke noget. Hvem var det så, der grinede? Der var en, der lige grinede. Der var en, der sådan løb... Det var mig. Var det det? Det var bare fordi Pickle løb forbi, og der kom bare sådan et underligt... Jeg grinede bare over det, Bimse sagde. Jeg løb ned i, hvad hedder det, weapons. Jeg skulle åbne døren. Jeg så Pickle løb forbi mig. Han kom fra U2. Og så lå Sille nede i weapons. Men jeg tror ikke, det var Pickle, fordi det gav ikke nogen mening med den rute. Okay. Jeg har ikke løbet ind i weapons. Altså det skal have for nylig, fordi det skal have for nylig, for jeg er lige gået fra hende. Sådan, altså hen. Okay, så kan det være det derfor, fordi du lige er gået fra hende. Det kan godt være, det har taget lidt hårdt på hende. Altså... Okay, så det er Mille, Nico, der tjekker. Nej, altså jeg så Mille sådan der
nede omkring, hvor vi begge to gik ind i, hvad hedder det, admin. Vent, er Mille ikke? Hvem var det, der lige løb ind i specimen, der ville løbe ind? Det var mig. Det var Mio. Det var Mille. Ja, okay, det kan stadig godt være hende. Ja, ja. Hun kan have ramt op. Åh, det kunne faktisk have været smart, Mille. Og der er to kills. Altså, jeg er næsten lige gået ud. Er det dobbelt kill? Nej, men... Nej, der var kun én. Jeg siger bare, at det skete her for nyligt, og der var en masse, der gik sammen, fordi... Okay, så hvis Chick er i lab, og en pickle lige er kommet på to... Ej, jeg er uden for lab. Jeg er i lab, man kan vente op til lab. Men du kan ikke vente fra... Altså, du kan ikke... Jeg tror, det er Mille. Det kan jeg også godt gå med til. Okay, ja. Jeg synes måske, det er lidt tyndt grundlag. Altså, jeg synes bare, vi skal holde ekstra øje med hende. Det er et jeg skipper. Man kan ikke holde øje med Mille. Hun stemmer hendes impost ud, hvis det er det, hun vil. Det er faktisk lidt synd. Ej, det er ret akavet. Hvis hvem er impostet med hende, hun er ude. Hej, Katrine. Hallo. Please, jeg skal bare modsatte vej, at hun går over til morgenen, altså. Jeg skal ikke nærmere med. Hej. Hej. Er det dig, der myrder mig nu? Nej, jeg skal nok lade være. Okay, tak. Hvor fanden skulle du nogensinde gå højre, og så bare insta vende om at gå venstre, fordi vi går venstre? Hej, Lars, Kar. Jeg tror, det er dig. Ja, det er også godt nok. Fordi du godt passe. Altså du kunne godt være typen der faker en Simon Says. Jamen, det er jo den dummeste taske. Hvad sagde du? Fange den, det fordi var. Jeg har den samme. Oh. Men kan man godt have den samme? Katrine, hvis du trykker tabulator en gang, så kan du se, der er sådan en begrænset udvalg af tasks. Der er flere mennesker, der godt kan have den samme task. Hvad hedder den så på din skærm? Ej, men Katrine, det hedder Replace Water Jug. Okay. Godt så. Det er da det dummeste, jeg længe har været ude for, det der. Det giver jeg ikke at vinde mig. Nej, det vil jeg da i hvert fald ikke være vidne til eller stå model til. Nej. Nej, det gider jeg simpelthen ikke. Det er simpelthen for dumt og dårligt. Nej. Nej, nej, det skal du absolut ikke komme og sige til mig. Nej, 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 det gider jeg simpelthen ikke at høre på. Nå. Jeg tror ikke, det var Tickle the Pickle. Så, hvem var det? Jeg ser ikke, hvem der er, men jeg kan sige så meget, at jeg går og ser Pickle falde død om, og så tjekker og siger, fuck! Det er så meget løgn, for jeg går og synger, og jeg lige kommer ud af decontamination. Så du siger det Bimse, eller hvad? Check. Så du siger det mig? Jeg har ikke set Bimse, jeg ved bare, han har reportet det. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Okay, hvorfor men jeg siger bare, det ikke er mig. Hvorfor sagde vi fuck? Jeg har ikke sagt fuck. Jeg stemmer jeg check. Fuck. Fordi, og så stemmer vi Nico bagefter, tror jeg. Jeg stemmer Bimse, fordi det søs, han beskylder mig. Altså, jeg vil så sige... Jeg tror ikke... Nej, prøv at Bimse kunne faktisk godt være typen, fordi da det var, vi var nede i specimen, som det så fint hedder, så var det, han sagde, at fordi vi havde problemer med at åbne vores task. Nå, men så er vi fire jo clear. Nej, Bimse, det er ikke sådan, vi leger. Nej, og ved du hvad, Bimse? Men ellers så skal... Nej, nej, kan vi ikke stemme Chick ud? Nej, for det er altså, ikke mig. Vi er syv. Jeg er lige kommet ud af det. Og jeg tror, jeg rimelig på, at det er Mille, at Mille er Chick, så synes jeg alligevel, altså, det gør ikke... Jeg har også kun været i kælderen, ikke? Nej, to. Jo. Nej, der har nej, undskyld, jeg er ikke. Jeg har sørst på Bimse, så han får min stemme. Bare sådan. Ja, men i sidste runde var vi sørst på Mio. Bimse har fået mig. Vi skal ikke stemme på Bimse. Jeg synes ikke, vi skal stemme på 7. Bimse, stemme på Chick. Ved I hvad, jeg tror snart, at jeg navngiver mig 7, fordi så kan vi ikke blive ved med at sige, at ikke stemme. Han har ikke noget grundlag for at beskylde mig. Hvorfor skipper vi ikke? Jamen, det ved jeg ikke. Folk er dumme. Nu har vi tabt eller sådan noget. Katrine, hun stemte Bimse. Altså, kan I ikke... Okay, prøv at... Hvis vi skal tabe, kan jeg så ikke lige få lov til at færdiggøre min task? Jeg skal færdiggøre min task. Jeg skal ikke ødelægge mine statistikker. Altså, jeg er en statistikspiller, og det er jeg bare. Du. What the fuck, Kova? Han er lige død. Hvor lå der en død henne? Okay. Endelig på elektrikeren. Nå for den. Det var ikke mig, kan jeg så sige.
Der er ikke nogen anden. Jeg hører en Lost kan sige, what the fuck, jeg kan ikke klikke. Og så er det lige sket, så jeg tror, det er en self-report. Men jeg ved, alle jer i sås på masse, i stedet må jeg nok. Okay, jeg bliver nødt til at spørge noget. Jeg stod i communication og oplevede. Okay, folkens. I bliver nødt til at svare ærligt. Hvor befinder I jer henne? Electrical. Så jeg hører Lost kan sige, fuck jeg, eller jeg kan ikke klikke eller sådan noget. Og så med det samme bliver der reportet, så jeg tror, det er en self-report, jeg tror, det er Nico. Det var jeg kunne godt tro, det var Nico. Jeg skulle bare være løbet med, men, så Lost kan være i live! Nico, hvem tror du, det er? Det ved jeg ikke. Jeg går ind i Electrical, og så er der bare en død. Okay, er der nogen, der har styr på, hvor Bimse befinder sig i verden? Jeg har sagt det fire gange, jeg står i communication, så jeg kan høre dig, Nico, snakke. Okay. Hvis første kettle var Mille, Nico sauce, anden kettle var kun Chick sauce, og det her det tredje år, så ja. Ja, så jeg tror, jeg... for første år. Ja. Hvad hvis jeg vi skal på nogle markerpar? Der er ikke nogen markerpar, når der kun er en tilbage. Det ved vi jo heller ikke med sikkerhed, der er. Okay. Det ved vi heller ikke. Jo, fordi Chick var den. Jamen, det kunne også godt være Bimse, fordi du siger, du er i communication, men du kunne lige så vel have været... hvorfor har jeg så ikke dobbelt kettle på, hvad? Fordi det var dig, der dræbte. Okay, jeg går ind og upload. Fake en task, i stedet for bare dobbelt kettle. Jeg ved det ikke, Bimse. Nogle gange så gør du nogle meget udspekulerede ting, som i virkeligheden bider dig selv i måsen. Jeg er mega bange. Jeg tror ikke, vi vinder. Hvis vi ikke vinder nu, så er Mille. Og så vinder vi sikkert ikke, og så er det Bimse. Sådan, Bimse. Jeg var ikke et sekund i tvivl omkring, du talte sandt. Det er rigtigt nok, jeg sagde fuck, men det var fordi... Det var faktisk fordi, at hvad hedder det, min mus, jeg kunne ikke få min brik til at flytte sig, sådan jeg sad fast inde i decontamination. Hvem dræbte Pikkel? Det gjorde det var, Nico. Det var jeg skulle lige til at gøre det, okay, og så kom det og dræber ham. Jeg så ham falde om, og så hørte jeg... Nej, fordi det havde vi allerede gjort. Det vi havde allerede gået en hel rundt. Jeg havde været hjemme til Bessemann. Lost, hvem dræbte dig? Så er det mit spil, der opdaterer, fordi jeg så... Både mig og Nico var der, og så hvad hedder det, som jeg er til at dræbe Pikkel, eller til at dræbe Pikkel.